Hvad er det, du siger, vi ikke kan finde ud af, Danny? Hvad er det, du siger, vi skal? Skal den deroppe og hænge? Vi skal lave sådan nogle beslag til vores begge vores biler. Hænge deroppe. Ja, så skal du hænge heroppe, når det er, du trækker, men det er også træls. Så sætter den bare på pladen. Jamen, den her, den vil ikke gøre noget. Den anden, jeg havde her. Nej. Den her. Jeg skal bare skudt fast beslag i træ i den der trapbeslag. Jeg vil egentlig bare lave sådan en rund pind, der kører ud her. Ja. Ligesom sådan en lille fugl skal sidde på. Der har gevindstang derhjemme. Nå, nej, den bruger du der. Det var lækkert. Jeg vil sige, det var Morten, der kom før, men det var her meget blå, den der. Ja, det kunne du. Ja, det der skal nok rette ind på, det der. Det kan godt være, at den er lidt skæv. Det kan godt være, at den sidder lidt skæv der, men det skal nok rette ind i selve linsen. Den sidder faktisk godt der, tror jeg. Har ikke timelapse, Danny. Jeg skal bare lige pege lidt mere ud. Jeg kan se. Lidt mere. Ja, jeg tror faktisk godt, der kan du se bagenden af min bil også. Det tror jeg, det er godt. Det er godt. Og se, vi har fået venner med. Danny, han har fået en enhjørning med. Jeg har fået en hund med. Det er fedt. Er det rigtigt? Jo. Det er hunder. Ja, vi ved stadig ikke, hvad det er, Danny han ligger nu og rundt i her. Men jeg skal nok lige lave lidt video med her senere. Sådan der er det fint. Og vi har fået skiltning på, så vi ikke, så folk kan se, at vi er rent faktisk er gratis. Ja, jeg tror det er meget godt, det der. Ej, du skal nok åbne begge ting, når det er. Nej, det behøver du måske faktisk ikke engang. Man kan bare se bagsmækken, tror jeg. Ja, men det er faktisk ikke godt nok alligevel, tror jeg. Og så er kommet så stærkt. Können wir das Spektakel mal angucken? Ist jetzt nicht gut. Weil ich habe den nächsten Friedrich rum. Jeg kan ligesom ikke rigtig køre, når der er nogen. Hej. Hej. Kan du se, hvad jeg sagde? Ja, vi kører lige om. Kommer efter.
Hold da op, en gang bold, det der. Det er ikke helt lovligt, det der. Hvad fanden er det der for noget boldspilleri, han er gang i? Det er fordi, der er folk, der kører fuldstændig tåbeligt. Jeg har ikke været det ene, og jeg ved ikke, hvor meget trykker den der. Jeg tror, du skal slå 4-årstræk til, så du ikke pløjer det op. Her så op. Hold da op. Som I kan se, vi ligger og kører frem og tilbage på den her måde. Det er fordi, vi prøver at trykke sandet, for at det er nemmere for personbilerne at køre igennem. For vi har lidt større og bredere dæk, og vi har firehjulstræk, så vi glider ikke bare rundt i sandet. Så vi kan trykke det lidt bedre, for at personbilerne bedre kan køre igennem, så det ikke sidder fast. Du kan godt komme herover. Over på den gule kassevogn. Ja! Bare lige kom. Jeg skal lige have trukket 2 fri herovre. Du kan godt komme over. Ja, jeg kommer over. Jørgen, hej. Det er Chris. Nej. Jeg holder hen ved en gul kassevogn. Du skal ud, jeg holder sådan lige, der holder et par stykker. En gul kassevogn holder jeg ved. Men du har ikke hørt lige komme forbi nogle steder? Nej, der holder en Audi også, eller en Mercedes nu også og sidder fast. Tilbage til den her gule kassevogn ude mod vandet. Det er næsten det sidste spor ude mod vandet. Jeg tror, det kan sådan, at der kører forbi. Ja, det prøver lige at komme ned. Ja, det er i orden. Jeg skal lige trække en. Hej.
Jeg får lige den her, så jeg ikke ødelægger den. Ja. Hvis I bare lige sætter jer ind, og så bare lige i neutral. Det er bare lige ud her, hvor det er fast. Hvad? Er det bedre, hvis man sidder i? Ja. Du skal nemlig styre. Du skal bare... Nå, det sidder... Nå! Jeg troede, I alle sammen var gået ud. Du hjælper mig lige med at styre. Jeg er bare sætte neutral, så skal jeg nok trække i dig. Jeg har neutral håndbremse dernede. Lige rette dæk op. Sådan der. Lige rette dæk lidt op. Ja. Den vej, ja. Der. Så må jeg satse på, at du står fast her. Jeg kan ikke hive dig tættere på, men så flytter jeg mig lige. Jeg vil lige prøve at se, om du kan komme ud. Ja, hvad er det, tænker du så? Skal vi prøve over der? Jamen, jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Men der er det opblødt, og der er jo proppet den vej allerede nu. Ja, men det var lige det. Men det var med alle de her, så også. Ja, vi må prøve, at hvis du sidder fast, jo, så må jeg trække dig igen, jo. Nej, så du vil sige, at jeg skal prøve at køre ud der. Ja, enten det, eller så skal du i hvert fald holde og vente på alle dem der, de flytter sig i hvert fald. Der går noget tid, men jeg tror, at alle de her biler også er op og parkere dem. Lige præcis. Ja. Så jeg tænker, at det bedste er nok bare at køre ud af der. Ja. Og så hvis du sidder fast, så må vi sætte krog i foran eller noget andet. Okay. Så det er heldigvis det gratis. Ja. Jeg har lavet nogle spor, der skal I bare følge. Ja. Hvis I følger dem, så kan I godt Okay. bare lidt fart på. Og så hvis vi kører lige ud, hvor skal vi hen? Ja, men I kan godt komme over, men det er så lidt blødt over det hele. Det er også så blødt, ja. Ja. Men de andre, herovre, der ved jeg, de kører i en kø lige nu. Men der er godt fast herovre. Men du kan få den her. Det er og vi koster ingenting. Hvorfor koster det ingenting? Hvor meget tænker det koster penge? Det er fordi vi godt kan lide at Ja, okay. Så vi plejer gerne, at folk kan subscribe på vores YouTube. Ja. Det koster ikke noget, men det vil vi blive glade for. Ja. Drop the beat. Hvad så? Er du glad for den nye bil? Ja, den kører sgu fint. Hvad synes du? Det er en Jeep, det er en V8'er. Siger det siger vel alt. Ja, den kører godt. Det gør den. Hvem dytter? Det er ikke dem derovre. Nå. Jeg synes da bare, at vi skal komme ud i det bløde, så du kan få lov til at prøve den bare en lille bitte smule af. Ja. Jamen, lad os trille. Hvad så? Kan jeg få lidt hjælp? Ja, selvfølgelig. Hvor holder du den? Jeg holder den der. Det er dig, der holder den der? Ja. Jeg sad lige luret efter den. Hvad siger du? Ja. Jeg sad lige luret efter den. Jeg kommer ikke længere da. Nej.
det er helt sikkert. Du skal da bare have noget hjælp. Nå, det kan være, han kommer så. Ja, Ja, vi er sammen om det. det er godt. Men det er dejligt, du valgte også, fordi vi er gratis. Er det rigtigt? Ja, de andre tyskere, der kører rundt herude, de tager penge for det. Nej, det gør de. Ja. Nå. Jeg vil nok hurtigt være heldig at komme af med en 300 til 1000 kroner. Er det rigtigt? Ja. Nå. Nej, det var dejligt så. Så er det rart at vælge også. Ja, Det er lidt billigere. Havde du fået besked om den der, eller hvad? Nej, vi står her. Nå. Ja, man kommer lige hen til mig nemlig. Hvad er nemlig? Er det fint? Tog du den anden skænkel, eller? Den tog du selv. Ja, så ligger den på en trailer, tror jeg. Nå. Og der er sgu ikke, der går. Har du ikke en anden shaker? Jo, den er. Det skal du bruge. Nej, det er kun nok helt vildt. Jeg tænker, at... Hvor får du? Kan man ikke komme bag? Kan man ikke komme bag? Hvis nu I skulle have ned på stranden på et andet tidspunkt også. Og man glæder gå ind og subscribe på YouTube. Er det? Ja. Jamen, det er sgu prisværdigt. Ja, Det må jeg sige. Yes. Så, jamen, vi prøver at trække dig lige stille fremover. Tak for det. Ja, ved du hvad? Jeg synes ikke, du filmer mere. Nej, den ligger her. Nej, men jeg har et kamera på dig lige nu. Ja. Jeg filmer over for bilen af. Yep. Det vil ikke først, kan jeg regne ud. Nej. Men vi prøver så at komme lidt fra, for det er jo folk, der tager penge ud fra Ja, det sagde de marker der, at ham der, jeg var ved at entrere derovre, han, de tager penge på tyskerne. Ja, de tager jo Ja. Du kan være heldig til en hund, men ellers plejer de at tage de der 300.000 kroner eller andet. Jeg kommer ind på bilstørrelse og sådan noget. Okay. Ja, og det kan også godt finde på, når det er en stor, fin Mercedes, så kan de også Så tager godt... de bare ved. Så tager de også ved, ja. Ja, ja. Nå. Så de kunne nemt have skruet prisen op, fordi du kører Mercedes for eksempel. Okay. Nej, det er noget mærkeligt noget. Det er sådan lidt, det justerer de sådan lidt efter smag. Hvad kan man give? Er der sådan et sted, hvor man kan donere et eller andet? Overhovedet ikke. Det har vi ikke endnu. Så er mange, vi er blevet spurgt af mange, men det er jo bare det et eller andet tidspunkt kommer. Ja, nå, det var godt. Så, men I må i hvert fald tak. komme videre. Ja, selv tak. Kom godt videre. Tak for det. Så, vi ses. Hey! I help to push?
You're welcome. Have a nice day. I have you seen on the television. Yeah. We have a Pro7. Yeah, ProSieben, yeah. Yeah. We are in there. Nice work. Yeah, thank you. Danny, kan du ikke tage den sorte, der skal frem? Thanks. You're welcome. Thanks. You're welcome. You are stuck. We have it that Yeah. you can call. Very cool. Yeah, Hat Ihnen Fernsehen auf Pro7. Okay. yeah, we are the ProSieben, yeah. Das ist Hobby. Yeah. Just for fun. Men han er ikke lige... What the heck are you doing? Play. Trying my four... You try to follow drive? Torsten Bassen, Streetfaker, like and subscribe. You're young boys playing on a big playground, and this has nothing to do with normal free trekking. Do you know What? what the other people think of you? Hvad er det, han siger? Stupid idiot.
Det er Thorsten og Bassen. Det er så fast. Ja, hvor holder du henne? Jeg holder sådan en dit, der holder op længere helt sindssygt. Ja, vi prøver lige at se, om vi kan finde dig. Er du på syddelen eller vest, nord? Du er på stranden. Ja, det hold da op. Ja, vi kommer hurtigst muligt. Vi har cirka en ventetid på sådan 2,5 time. 2,5 time? Ja. 2,5 time? Glem det. Ja. Okay. Hey, hvad er det acceleration, jeg kan høre? Jeg kan bare glemme det. Okay. Jeg fandt selv ud af det. Det er i orden. Hej. Hej. Det var for slutningsvideo, men lige inden vi tager helt af, så vil vi lige vise det, vi har været ude at købe til Thorsten og Bassen. Vi har jo fået, der er jo ikke kun hende der i hvad skal man kalde det? I flåden. Ja, flåden mere. Og den derovre, ATV'en, som står derovre. Nej du havde det ude ved offer på sådan en base der. Og hvad er det for en? Danny? Jamen, det er en Jeep, og så hvad det? Cherokee. Det er jo bærger os med, altså vi bor på den og mongoler. Ja. Men fin vogn. Fin vogn. Og han har fandme, nu er der ikke så meget lys her, hvor vi holder. Det er værd, vi skal på den anden side egentlig. Fælden af de fandme også fine. Det er the top of the line. Nu kan man selvfølgelig ikke lige se det ordentligt. Jeg skulle måske gjort, mens det var lyst, men der har fandme været så meget at se til i dag. Det er helt vildt. Men ja, og så er han en lille ven med der. Skal vi i gang med at give en krammer, eller hvad? Hvad? Skal vi i gang med at give en krammer? Ja, det var derfor lige gik ind. Men ja, men der er sådan nogle, de blå, er det? Hvad hedder det? Eller hvad er det, blå? Jo, det er blå. Ja, det er sådan lidt blågrønt. Okay. Ja. Men i hvert fald, så har vi i hvert fald været ude op på sådan en. Der kommer lidt bedre video af den. Ja, hvis nok lige, der nu her senere eller andet, så kommer der mere video med den. Men en Jeep, fin vogn. Jeg kan lige prøve at gå indenfra her. Den er lidt sandet. Danny. Ja. Det er en vogn fra 96 af. Ja. Og der er... Der er memory sidder i. Fra 96. Det giver ingen mening. Det er vildt. Men fin vogn. Kører rigtig godt. Og larmer helvedes til. Og automatlys. Også. Husk lige, bil fra 96, automatisk lys. Helt vildt. Og nedblænding i spejl og det hele. Ja. Det giver ingen mening. Og ja, faktisk vi har også fået nyt skilte på. Perfekt. Men skal vi ikke lige, kan man sige noget sådan en? Det er jo en, prøve. det er jo en, man har det helt rigtige tegn på. Så vi kommer lige, den lyder herregodt. Jo, den lyder okay. Ja, det lyder sådan rimelig pænt. Det lyder sådan okay. Lige give en lille smule gas, så lige kan høre den ordentligt. Det er okay. Det er okay. Nej, det er okay. Så vi skal nok lige, der kommer nogle flere billeder af den og sådan noget nu her, når en gang at vi, lige får den filmet af det. Der har været så meget at se til i dag, så vi glemte faktisk egentlig, lad os være ærlige, vi glemte at lave en intro, hedder det. Ja. Det er ikke første gang, og det er heller ikke sidste gang. Nej, men vi har haft travlt med at trække biler på. Og det er rigtigt. Det har vi haft travlt med. Og vi har også, vores marker med på videoen her nu her. Så. Og hvad han kører, eller hvad han ikke kører på, det må vi jo se på et andet tidspunkt. Det er spændende. Det er det. Så det finder I ud af. Så i hvert fald, altså så har I fundet ud af det egentlig, når de ser den her video. Ja, må vi se. Det har I nok. I hvert fald, husk at like, subscribe og del og tryk på klokken. Ja. Så vi ses på næsten. Hold jer fucking lækkert. Moin.